Nej, nu er den helt galt igen. Frugten er jo helt råden. Men ikke meget længere. Med en helt nye vacuumbox er det ikke længere et problem at få frugten at holde lang tid. Med en helt ny banebrydende teknologi kan frugten holde op til 3 gange så lang tid. Er det ikke dejligt? Wow, men hvordan bruger man den så? Det er så simpelt. Du putter blokfrugten i kassen, lukker den og trykker på knappen. Så vil vaksystemet selv suge ud, og frugten vil holde længere. Kassen kan med fordel stilles i køleskabet. Den må jeg have. Vacuumbox fås til en fantastisk infopris på 99,95 i en begrænset periode og kan købes hos Gemerco, Inspiration og Kobberkande. Indeholder mindre spor af plastik, batterier ikke inkluderet.